tidligt om morgenen, og vi er ved at gøre os klar. Klokken den nærmer sig 6:30. Så vi er ved at gøre os klar, fordi vi skal til Istanbul, og det glæder jeg mig super meget til. Bare at komme ned og have lidt hygge sammen med kæresten. Så vi tager til Hamburg Lufthavn nu, og så flyver vi derfra. Og her sidder vi i bilen på vej til lufthavnen, og jeg glæder mig bare super meget. Det er faktisk ikke så tit, jeg er ude at rejse, men jeg elsker faktisk følelsen af, når jeg så skal ud at rejse. Og selvfølgelig, når det også er i et godt selskab. Nu får vi så afleveret kufferten, hvilket er rigtig fint, fordi så skal vi ikke gå og slæbe rundt på den inde i lufthavnen. Og nu er vi kommet ind i gaten, og vi er lige ved at finde ud af, hvor det er, hvor vi skal gå af, så vi kan komme på flyet. Vi er i hvert fald kommet igennem sikkerheden, og fået kigget vores tasker det igennem. Så nu kigger vi bare lige, om vi kan finde det. Så vi er lige nu i Hamburg Lufthavn. Mange fine butikker her, dem kigger vi lige på bagefter, når vi har fundet ud af, hvor vi skal hen. Lige nu der får vi lidt at spise. Jeg har bestilt sådan en double cheeseburger, som pomfritter og en sodavand. Og Alexander han har bestilt en pomfritter. Hans burger, der var så desværre forkert, men det er sådan en barbecue. Og vi fandt ud af, hvilken gate det var, vi skulle med, så vi ved, hvor det er, vi skal hen nu. Men nu får vi bare lidt at spise, inden vi går derhen, og så køber vi nogle drikkevarer til, når vi skal flyve. Så super godt. Okay, så efter vi har fået noget at spise, så finder vi selvfølgelig gaten, så nu venter vi bare her til, at vi kan komme ombord på flyet. Jeg er meget spændt på at se, hvordan vejret er i Istanbul, fordi her der er det bare frost, og det sneer, og ja, jeg vil bare gerne væk fra kulden. Altså, jeg forventer jo ikke, at det er super varmt, og at solen den skinner, men jeg forventer, at der er en del varmere, end der er lige nu i Danmark og Tyskland. Så lad os komme ombord og finde vores pladser. Og vi er nu i flyet og har sat os på vores pladser, og der mangler rigtig mange af passagererne. Vi var nogle af de første, der kom ind i flyet. Lige nu kommer der ikke til at ske super meget. Jeg har købt en sådan Pringle, kalder jeg den, eller det er sådan, hvad kalder man den nu, skat? En sandkringle. Så jeg har købt en sandkringle med noget purløg i, og den glæder jeg mig rigtig meget til. Så har vi selvfølgelig vores drikkevarer. Men ellers så kommer I til at se videoer af, når vi er oppe at flyve, og udsigten ud over, og ellers så ses vi bare i Istanbul. Jeg er faktisk både en smule højdeskræk, og jeg er ikke så glad for, når flyet det først går i gang. Men når vi så er oppe i luften, jamen så er det også helt okay. Udsigten over Hamburg, den er super flot. Man kan virkelig se, at det har sneet, og at der også ligger sne på mange af bygningerne. Men når først vi er oppe i luften, jamen så kan vi også bare se ud over skyerne, og det synes jeg personligt selv også er virkelig flot ved sådan en flyvetur. I Istanbul ligger der sjovt nok ikke sne på bygningerne. Så vejret det ser meget lovende ud her i Istanbul. Jeg vil lige vende tilbage til jer, når vi har taget minibussen ind til lufthavnen. For der er jo altid super meget kaos, når det er, at man først lige er landet, og man skal til at ud af flyet, og ja, alle de ting. Vi er lige landet i Istanbul, og nu venter vi bare på vores kuffert, den kommer. Vi er ikke rigtig gået i gang med at snurre rundt, altså sådan, så man kan hente sin kuffert, men så må vi jo bare sidde og vente på, at den kommer. Og når vi så har hentet vores kuffert, jamen så kommer der en og henter os her ved lufthavnen, og så kører han os hen til vores hotel. Og jeg glæder mig super meget til at se hotellet. Det skulle være et 5-stjernet hotel. Det er ikke et hotel, jeg har været på før, så men jeg skal nok give jer en rundvisning. Der kommer nu en taxa og henter os og kører os ind til vores hotel. Det her, det er ikke en af de små mini-taxaer, men det er sådan en lidt større og lidt mere luksuriøs. Så vi kommer i hvert fald til at kigge meget på udsigten og hvad vi kan se herfra. Som I kan se, så er der ret mange rigtig flotte bygninger. Det tager cirka 40 minutter, en time, før det er, vi er henne ved hotellet fra lufthavnen af. Så det begynder allerede at blive lidt mørkt, og som I kan se her, kører vi forbi en af de helt vildt flotte moskéer. Vores hotelværelse er ikke så stort, men jeg synes faktisk, at det er rigtig fint til 2 mand, og vi skal heller ikke bruge så meget tid inde på det her hotelværelse. Der er lige et lille bord, man kan sidde ved, og så er der en dobbeltseng til os, og så har vi en rigtig flot udsigt ud over byen her. Og udsigten, den er jo bare utrolig flot heroppe fra. I Sønderjylland har vi altså ikke så store bygninger, som der er i København, så for mig er den her udsigt, den er meget overvældende. Badeværelset, det er også til den lille side, men det ser også rigtig pænt og nydeligt ud her.
Vi er nu kommet på hotellet, og som I kan se her, så er der lige en lille rundvisning af selve vores hotelværelse. Det er ikke fordi, vi skal bruge så synderligt meget tid på det her hotelværelse, men jeg synes egentlig, at det er fint nok i forhold til, at vi egentlig bare skal være os. Så meget plads behøver vi jo ikke. Og jeg sidder lige nu ved sådan en lille bord, hvor der er et spejl foran. Det minder faktisk lidt om et make-up-bord. Jeg har lige sagt til min kæreste, og sådan vil jeg også have, men det må jeg ikke få, så han er bare rigtig nederen af han. Nu tænker jeg, at vi skal ud og se, om vi kan finde et lille supermarked eller et eller andet, sådan så at vi kan få købt nogle drikkevarer. Vi har jo ikke rigtig noget vand heroppe. Jeg er ikke meget for at drikke vand fra vandhanen af, så vi skal lige ud og se, om vi kan finde et eller andet, måske noget godt at spise. Det finder vi lige ud af. Så, men nu pakker vi i hvert fald lige ud og kommer på plads, og yes! Vi har fundet den her restaurant, som ikke ligger særlig langt fra vores hotelværelse, og vi prøver bare at bestille noget mad, og så håber vi, at det smager godt. De var ikke så gode til engelsk eller tysk, eller dansk selvfølgelig, så vi har bare bestilt en hel masse, og jeg synes faktisk, det smagte helt udmærket. Jeg har egentlig aldrig været vant til at spise lam hjemmefra, så for mig var det første gang i mange år, at jeg skulle prøve lam. Vi får noget lækker salat til, noget brød, vi lige kan starte med. Jeg tror måske, det er noget gedeost, der er på, men jeg er ikke helt sikker, og så noget citron. Virkelig, virkelig lækkert. Og I skal selvfølgelig ikke hænge mig op på, hvad det er, det her mad det hedder, fordi vi har altså bare prøvet os frem, og jeg vil ikke begynde at udtale madets navne, når jeg ikke kan finde ud af at udtale det. Men det var super lækkert med sådan en wrap og så lidt yoghurtdip til, og Alexander han fik så det her. Det var super godt. Det var bare virkelig dejligt med noget at spise. Nu har vi lige været på tanken og købt lidt vand, fordi vi kan jo ikke rigtig drikke vandet hernede fra hanen af. Skal vi lade være med. Og så har jeg fundet lidt andet forskelligt på tanken, som jeg synes er mega spændende. Så det kan være, der kommer en taste-test på TikTok, det må vi lige se. Men det er sådan mørkt og skummelt og sådan lidt uhyggeligt at gå her, synes jeg. Men vi er ved hotellet lige om lidt, så skal vi bare slappe af og undersøge, hvad vi vil i morgen, og tjekke ud med pool og måske fitness, om det er med i prisen, for det er vi faktisk lidt i tvivl om. Så ja, vi er i hvert fald på vej tilbage til hotellet, så det går jo fremad. Har vi de ting, som jeg har købt på tanken. Vi har købt sådan en kæmpe stor dunk vand også. Men det jeg egentlig har fundet, det er den her bar her, hvis den lige kan finde ud af at fokusere. Sådan der, det ligner sådan lidt noget Dubai-chokolade. Jeg synes bare, den så spændende ud, så den skulle vi lige prøve. Så er der de her, det er sådan nogle stænger med ostesmag, tænker jeg, for der er billeder af en ost og nogle løg, som måske sådan noget ost og løg. Så har vi chokolade med pistache i, altså ikke Dubai, men jeg tænker, ja, ligesom at man kan få hasselnødchokolade derhjemme, så er det her bare med pistache. Så har vi fundet 2 forskellige aloe vera drikke, og jeg synes, de lyder mega spændende. Der er ligesom sådan nogle bobler i, jeg ved ikke om I kan, eller sådan nogle kugler. Jeg ved ikke om sådan kan fornemme det, men jeg synes bare, de ser så sjove ud. Den her, den er så med coconut, og den anden, den er med aloe vera. Dem glæder jeg mig også mega meget til at smage. De ser så spændende ud. Godmorgen til jer. Klokken den er 8 om morgenen lige om lidt. Jeg er voldtræt. Det er Alexander også. Og vi skal ned og have noget morgenmad i morgenmadsbuffeten, og så skal vi have receptionisten til at hjælpe os. Der er ingen af os, der kan tyrkisk. Det eneste, jeg snakker, det er engelsk og tysk. Der er ikke rigtig nogen hernede, der bruger tysk. Mit engelsk, det er også sådan lidt gebrochen. Vi kunne rigtig godt tænke os at se, om vi kunne booke et spa-ophold. Så jeg har simpelthen været inde. Jeg ved ikke, om I kan se det på min telefon her. Vi har været inde på ChatGPT, og så har jeg lavet en forespørgsel på dansk i forhold til, hvad vi godt kunne tænke os ved spa. Vi har den så både på engelsk og på tyrkisk, og så der er en rigtig sød receptionist hernede, så vi vil lige se, om hun ikke kan hjælpe os med at booke en tid her klokken 10. Så tænker jeg, så har vi god tid at løbe på. Vi kan nå at få noget morgenmad, vi har en time til at spise, og det ligger ikke så langt væk herfra. Vi har god tid. Efterfølgende så skal vi have fundet ud af, fordi vi har nemlig set noget, der ligner et ret stort shoppingcenter, hvor de har mærkevarer og sådan noget. De har blandt andet sådan noget som Guess, og jeg elsker Guess. Vi skal se, om vi kan komme derhen, men det er en time væk, så jeg tror, i taxa vil det blive ret dyrt at køre frem og tilbage. Så vi skal lige have fundet ud af i forhold til metro, om der går noget metro den vej. Men det er i hvert fald status lige nu. Jeg er ved at tage mine smykker på. Jeg overvejede lidt, altså jeg har jo de her øreringe, men jeg har også nogle med, som er lidt mindre, sådan nogle små, bare almindelige nogen. Om det måske var bedre at tage på, hvis det er, at vi skal hen til det der spa-ophold, så det tror jeg næsten gerne, jeg vil. Så har jeg min hårklips her selvfølgelig, fordi at det er godt lige at få håret væk fra ansigtet, når man skal have noget at spise. Fordi at det krøller ret meget, og jeg fik det
i hele min mad her sidst, så godt. Så, men det er sådan planen lige nu. Jeg håber virkelig, vi kan finde metro til det der shoppingcenter der, fordi det så bare ud som om, at der var virkelig mange fede butikker. Det kunne være sjovt at prøve at tage ind og se. Vi skal også se, om vi kan finde et sted, hvor man kan få en rigtig, var det en durum, du snakkede om, skal ret autentisk hernede fra. Der var noget sidst, man kunne købe det. Det var åbenbart ret godt. Vi fik ikke rigtig spist det, så vi skal se, om vi kan finde noget i dag. Jeg håber, vi kan finde noget i det shop. Så yes, vi går ned til morgenmad nu her, og jeg filmer lige morgenmadsbuffeten. Jeg glæder mig så meget til at se, hvad det er, man kan vælge med. Morgenmadsbuffeten, den står af lidt forskellige brød. Der er også lidt dessert og noget croissant og ja, nogle donuts. Selvfølgelig også en masse lækker frugt, og jeg fik spist mange af de her appelsiner i den tid, jeg var her. Det var i hvert fald et rigtig stort udvalg med forskellige pålæg, ost og meget andet. Så der er jo lidt til enhver smag. Der var jo en masse forskellige marmelader at vælge mellem, men der stod ikke skilt ved dem alle sammen, så det var lidt svært at sige, hvad der var hvad. Og så er der selvfølgelig sådan noget som cornflakes og sådan noget. Og så hver dag, der kom der nogle forskellige varme retter, så det var noget nyt hver evig eneste dag. Men ja, det var i hvert fald super lækkert. Så har vi fået lidt morgenmad. Fundet noget agurk og en appelsin. Det skulle være sådan en bøvrik. Noget brød, noget lidt pålæg, et æg, nogle forskellige oste, fordi jeg elsker ost. Så fandt jeg sådan et eller andet døbelse, jeg ved ikke helt hvad det er, og så ja, sådan nogle kikærter. Og så har jeg taget lidt kirsebærjuice, der skulle være surt. Ja. Alexander han får lidt forskelligt, noget appelsin, noget brød, noget æg, noget ost, nogle pølser og appelsinjuice. Så har de været op og hente lidt mere, selvfølgelig. Mere ost og mere appelsin. De der to oste, de var rigtig nødagtige. Så har jeg fundet en croissant. Ikke mere. Agurker. Det der, det var sådan noget sort noget. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men det kunne godt ligne en form for bønne. Måske noget blandet bønner. Det er noget marmelade. Jeg ved ikke helt, hvad det er for en marmelade, fordi det stod der ikke. Men jeg synes, det i hvert fald så spændende ud. Og så lidt forskellige grøntsager og nogle pølser her. Og når nu vi er her, så skal vi selvfølgelig både prøve en hammam og en massage. Jeg har ikke filmet selve hammammen og massagen, men I kan lige få et indblik af, hvordan lokalet, hvor vi fik massagen, så ud. Og når jeg ser sådan noget, så er jeg jo lige i mit S, for jeg elsker jo alt, hvad der har med wellness og skønhedsbranchen at gøre. Så det var super sjovt at prøve sådan en hammam her. Vi er kommet ud af Spanien selvfølgelig, og vi er taget hen til noget, der hedder Viaport. Det er sådan et mega stort shoppingområde. Der er en masse forskellige butikker. Jeg vil gerne have været i Guess, men den er slået i stykker. Jeg kan lige vise jer her, hvordan det ser ud. Det ser simpelthen så forfærdeligt ud. Så nej, den kan vi ikke komme ind i, men der er til gengæld en masse andre butikker, vi kan komme ind i. Og når nu vi står lige her, så er der lige noget, jeg skal vise jer. Prøv at se. Det er et lille misehus. Men altså, der er ikke nogen mise inde i, men ej, var den bare cute. Vi har efterhånden set en del katte løbe rundt, ikke så mange hunde. Og jeg får bare så ondt af de der skide katte der, fordi at det er jo så sådan, de ikke har noget hjem. Så det kan være, at vi køber noget mad til dem på et tidspunkt, hvis vi ser nogen. Nu må vi se. Så, men nu skal vi bare rundt og kigge lidt og måske se derovre. Der ligger en lille hund. Der ligger også en der. Ej, hvor de søde. Men man skal helst ikke gå hen og snakke til dem, fordi man ved jo ikke, altså, om de er syge, eller om de ikke har noget hjem, eller om de er farlige. Så vi går ikke hen og snakker til dem, men derfor kan man jo stadig godt gå forbi og kigge. Hej, lille hund. I den tid, vi har været her i Istanbul, der har jeg også gået og kigget efter en kop til Irene. Det er lidt en sjov historie, fordi Irene, hun har egentlig i starten fået en kop fra Paris af, som jeg engang købte til hende, da jeg var i Paris med min daværende veninde. Men min mor har så kommet til at ødelægge den. Efterfølgende har hun så fået 2 kopper med hendes navn på, som hun har ødelagt. Det er fede. Så vi var længe på udkig efter en kop, og vi fandt faktisk også en til sidst. Så det regner vildt meget udenfor. Det er vist noget med, der er en forlystelsespark herude af, hvad jeg kan forstå. Det ser også sådan ud. Men lige nu, vi har været rundt og kigge i nogle af butikkerne, men vi har ikke rigtig fundet noget spændende. Jo, jeg fandt noget nattøj, som jeg lige skal overveje, jeg vil have. Jeg kunne rigtig godt tænke mig det, og jeg går og sige det nattøj, når jeg kommer hjem fra arbejde. Det er jo sådan hårdt arbejde til sygeplejerske, så yes. Men jeg skal lige overveje det, så jeg har lige hængt det tilbage, og så må vi lige gå tilbage, hvis det er, jeg afbestemmer mig. Men lige nu, der venter vi på noget mad fra det, der hedder Popeyes.
Og vi har bare bestilt sådan en 18 kyllinge ting med noget dip til, og så en sodavand. Så deler vi bare det, for vi vil gerne ud og spise noget andet lækkert senere. Så tager vi til den tid. Så jeg glæder mig til, når den kommer. Jeg er faktisk ret sulten. Vores mad er kommet. Ja, det ser jo okay ud. Nogle forskellige pomfritter. De er krydret. Ser mega lækkert ud. Sodavand og sådan en speciel sovs. Ej, den glæder jeg mig til at smage. Jeg har valgt sådan en chipotle sauce. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Og buffalo sauce. Og vi skal selvfølgelig smage den her store fede sauce. Den dufter sådan lidt af tomat, så jeg prøver lige at smage den. Ej, den er god. Den er monstergod. Altså, jeg har virkelig et svagt hjerte for de her hjemløse dyr, så jeg kan selvfølgelig ikke lade være med lige at vise jer den her hund, der lagde inden for butikken, eller den her kat, som sidder på noget tøj, og medarbejderne, de siger ingenting til det. Eller den her kat, som vi mødte, da vi sad på restaurant. Min kæreste, han synes lidt, den ligner den bestøvlede kat med de store øjne. Men det er jo også klart, at den tikker helt vildt, og den gerne vil have mad, når det er, jeg sidder og giver den katteslik. Men jeg kunne simpelthen ikke lade være, så derfor havde vi været inde og købe lidt forskelligt slik, og ja, så har de så fået det. Så imens vi har siddet og spist vores mad på den her restaurant, så var det næsten som at være i zoologisk have, fordi at de her katte her, de hoppede rundt foran vinduet. Jeg bestilte nogle hjemmelavede nachos, og min kæreste, han fik, hvad end det her det er. Det smagte i hvert fald super godt, men min kæreste, han opdagede så, at der var noget hårdt plastik i hans mad, og det kan jo faktisk være farligt at få ned. Så vi nævnte det over for personalet, vi var ikke sure eller noget, men de kom så med noget gratis salep til os, noget tyrkisk te og nogle småkager, så vi var ret mætte, da vi tog herfra. Så er vi på vej hjem til hotellet, og vi har simpelthen valgt, at vi vil gå hjem. Så vi må se, om vi kan finde vejen. Vi er sådan set, hvad er det, en halv time. Så er vi hjemme, cirka. Vi går bare derudad. Det har regnet min sko i fucking måde. Vi vil gerne prøve at undgå at tage en taxa, bare for at se, om vi også kan se lidt af byen. Opleve, ja, lidt af den skønne by, så længe vi er her. Vi har nogle større bygninger lige her i området. Det er super flot. Stor motorvej hernede. Så ja, vi er på vej over en bro og på vej til hotellet.